Giv mig lige et hånd! Nå, mine hænder er fulde, Pelle. Men jeg har en til dig her. Min nakke! Når jeg finder den vindbøjtel, der gjorde det her, så er det ude med ham! Nå, du er tilbage! Jeg har drukket din slåssejs for dig. Woohoo! Nå, men vi kan ikke bare stå her. Vi må videre! Hvad? Da jeg jo åbenbart bliver nødt til at holde øje med dig, så må du hellere gå først. Har du brug for den opmuntring? Du kan godt! Lad mig høre dig sige det til dig selv! Nej, Daffy! Der er ingen grund til at være generet! Det er en sneskridszone. Hvis vi skal være stille, så vil jeg... Hvad? Vær nu stille! Jeg fik dem på benzintanken! Okay, jeg er færdig. Vi selv. Det var godt. Kom så. Lad os komme. Daffy! Nej, det er ude med os. Vi kan ikke bare give op. Det er uden vores forsyninger, vil vi snart mærke kulden. Det bliver bide. Du har ret. Kulden! Du godeste. Hjælp mig! Føj, det ser smitsomt ud. Lægehåndbog. Det er det ikke. Hvad kan jeg gøre? Det er håbløst. Vi har aldrig plantet flaget på toppen. Giv det til mine børn, så det kan mindes mig. Du har ikke nogen børn. Så giv det til min kone. Du er ikke gift. Så giv det til min bedste ven. Pelle. Det er det. Ja, det er Daffy. Jeg... Jeg tror ikke, at du har en bedste ven! Det var garanteret de to parboer, der landede på min nakke. Lad os se, hvor sjovt de synes, det er. Se! Der er bjergtoppen, Pelle! Der er de på vej i himlen. Der er en engel. Ja, den hævntørstige engel. Jeg overlever nok ikke længe nok til at komme ned ad bjerget, men... Vi klarer det! Vi besteg bjerget, nemlig det vi har opnået her i dag, det går over i historien! Pelle, hvad er det der? Det kan gå!